Christen. Hej, godt at se jer. Jeg føler ikke, jeg står her som sådan en eller anden ekspert. Jeg vil gerne dele nogle erfaringer og fortælle med, hvorfor vi gør, som vi gør. Og så vil jeg da rigtig gerne, håber jeg, i den dialog, vi får, få nogle gode råd til, hvordan min praksis også kan blive bedre. Så det er det, jeg gør. Og hvis I allerede synes, det lyder forfærdeligt, så er dørene derovre. Lærende samtaler i ledelsesdrengen. Det her med samarbejde, det er jo ikke nemt. Men det er der en udfordring, det der samarbejde. Fordi det ville da være meget nemmere, hvis sådan en osmotisk proces, når jeg havde tænkt et eller andet, så gjorde de det bare, så skete det bare. Og sådan er det ikke. Det må jeg erkende. Lige for sådan at optage, det jeg egentlig vil sige noget i dag, om hvordan jeg vil bevæge os hen, det er at sige, hvad er det for nogle elementer i samarbejdet, som jeg tror er rigtig vigtige, eller som jeg, min erfaring er rigtig vigtige, for at vi får de lærende samtaler, og rent faktisk rykker vores organisation, og rykker i det her tilfælde de elever, som vi gerne vil have til at rykke. Okay. Først så vil jeg lige sige, med udgangspunkt i ledelseskommissionens arbejde, som jo kom her sidste år, som rent faktisk også siger noget om, hvad det er, der er vigtigt for, at ledelse fungerer. Grundlæggende så siger man noget med at sætte borgeren i centrum, og det vil sige, at den samtale, vi skal have om det her, den ledelsesopgave, vi har, det er jo at sige noget om at lave en ramme, hvor vi rent faktisk taler om at skabe værdi for individet. At skabe værdi for det primære mål, vi nogle gange har. I vores område så handler det jo om at rykke nogle unge mennesker, nogle børn. I min organisation vil også have den opfattelse, at jeg detailstyrer ikke. Der er nogle ganske enkle ting, hvor der kan være en politisk beslutning an, der siger, nu skal vi gøre lige nøjagtigt sådan, så skal man jo gøre det. Men ellers så handler det faktisk rigtig meget om at skabe et ægte ledelsesrum for dem, der er i organisationen, fordi ellers kan man ikke få det engagement, den energi, som der skal til for, at en organisation den lever og udvikler sig. Så politisk ledelse, og det her med til at lade sig både fra, i det her tilfælde fra en kommunalbestyrelse eller et politisk udvalg, det kan også være en bestyrelse, som ved, at den tillid er helt central for, at man kan få det op at gå. Det er det, som ledelseskommissionen siger, det skal vi have fokus på, når vi arbejder sammen. Nå, men helt grundlæggende. Når jeg starter med at skulle tale med mine skoleledere, og det her det taler jeg også med dem om, når jeg ansætter nogle nye, så taler vi rigtig meget om at sige, hvad det er, opgaven er, og jeg siger til dem, det mit hovedkrav til jer, når jeg ansætter jer, og efterfølgende, det er, at I kan fortælle mig, hvor det er, I skal hen, og hvorfor. Og jeg skal kunne ringe til jer klokken 4 om morgenen, og så skal I klart og tydeligt kunne sige mig, det der er mit mål, det er. Og I skal kunne forklare det på en måde, så min bedstemor, hun ville kunne fatte det. Jeg vil ikke have alle de der store forkromede ord og alt muligt, hvad, store visionspapirer. Nej, I skal sige, hvad I er i gang med, og hvorfor. Det er rigtig vigtigt at kunne sætte den opgave, altså at sige, at vi er i gang med at danne og uddanne, eller i det her tilfælde, nu bliver det allerede nærmere store ord, vi er i gang med at skabe progression hos hver enkelt elev. Det er det, der er opgaven. Jeg vil gerne understrege, jeg siger for eksempel ikke noget om at sige, at målet er, at de skal alle sammen have 2 eller 4 eller 7 eller 10 i gennemsnit. Det er faktisk uinteressant for mig. Jeg vil have, at vi har progression hos den enkelte elev, og jeg vil have, at vi skal kunne tale om, hvorvidt det er rigtigt, at vi er i den udvikling. Og hvordan vi ved det. Ikke om vi tror det, men hvordan vi ved det. Den samtale vil jeg have med jer. Så udgangspunktet for min samtale med lederne, både når jeg ansætter det, jeg ansætter dem på, og når vi har løbende ledelsessamtale, det er at sige, hvordan ved vi, om jeres elever er i progression? Og den progression, vi gerne vil have. Det er det, der er rammen for min samtale. Og det vil sige, at den lærende samtale handler rigtig meget om, hvordan vi lærer af hinanden om, hvordan vi dels sætter, hvad det er for nogle mål, vi går efter, dels finder ud af, om vi er den rigtige måling, hvad er det for nogle indikatorer, hvad er det for nogle data, vi bruger for at kigge om det her, og hvad det er for noget, der gør det svært at sige noget om det. Og jeg vil gerne lige sige, at der er en hel masse progression, som man ikke kan måle. Det kan man vurdere. Det er helt med på. Vi taler ikke kun om kvantitative data, vi taler også om kvalitative. Men den ledelsessamtale, jeg har med dem, den handler rigtig meget om, hvorvidt vi rent faktisk rykker de her børn eller ej. Det er vigtigt. Den anden hovedopgave, det er, at for mig, det er ikke for dem, men for mig, der er hovedopgaven, det er at forstå, at opgaven løses ud i virkeligheden, ikke op på mit skrivebord. Altså have respekten for, at det, de laver ude på organisationen, er langt vigtigere end det, jeg laver. Og i virkeligheden, så siger jeg også til mine skoleledere, og det, I laver, er jo langt mindre vigtigt, end det, som lærerne og pædagogerne laver. Og jeg siger til lærerne og pædagogerne, når jeg får chancen for det, det I laver er i virkeligheden ikke nær så vigtigt, som det, som foregår inde hos de elever, I beskæftiger jer med. Det er dem, det handler om. Der er sådan en lang kæde af, ens hoved skal ikke blive for stort. Altså det kan man jo godt blive fristet til, når man nu er så fantastisk dygtig. Ikke? Det kan man godt tro som leder. Men altså at respektere, at opgaven løses i det andet sted, ikke op i forvaltningen, ikke inde på chefkontoret. Vi kan rammesætte, vi kan forstyrre, vi kan inspirere, men det er ikke os, der løser opgaven. Den samtale har vi også. Min skole er rigtig gode til at sige til mig, Grum, det her det er ikke vigtigt. Nå, og derfor så er opgaven jo altså, nu taler jeg så min opgave,
det er jo så at rammesætte og kommunikere eller oversætte den opgave, der nu er kommet, så man er inden for den demokratiske styringskædes ramme, og så vi respekterer den, og det er at inspirere dem til at se, hvordan kan det blive fantastisk. Vores opgave er at gøre det nemmere at være skole. Det er forvaltningens opgave, på samme måde som en skoleledelses opgave er at gøre det nemmere at få undervisningen og læringsprocesserne til at køre. Det er det, der er vores mission. Så når jeg taler om den lærende samtale, jeg har i min egen organisation, den handler om, på hvilken måde fjerner vi sten fra vejen, i stedet for at bare læse et nyt læs på. Det er det, der er opgaven. Og lakmusprøven, når vi laver en virksomhedsplan hver år, det er at sige, på hvilken måde, udover hvis det er demokratisk bestemt af vores politikere, så er jeg svaret at sige, på hvilken måde gør det her det nemmere og bedre at lave skole. Altså jeg bliver inviteret ind også i sådan udviklingsdiskussioner i deres eget ledelsesteam, hvordan skal vi gøre og så videre, for at skabe det rum, hvor vi siger, at vi er nysgerrige på hinandens praksis, og jeg forsøger virkelig med al vold og magt ikke at gå ind og sige, jeg synes, det vil være en rigtig god idé, at I... Fordi når chefen siger sådan noget, så er der en tendens til, at de opfatter det, som om de så skal det, og så lader de, som om de gør det. Det er jo spild af tid. Så det er min opgave. Så det var sådan, ligesom jeg startede. Nu vil jeg gerne bede om, lige, I har lige 2 minutter. Lige til at sige til, sat jer 2 og 2, hvad er den vigtigste opgave egentlig for den her ledelse, for den her lederperson? Og jeg også gerne have at vide, når I taler om det, er det noget, I tror, der vil være enighed om, hvad det er, der er vigtigt? Så det er faktisk ret basalt. Det, du gør, skal give mening, og du kan forklare, hvorfor du gør det. Okay. Før vi lige går videre, så vil I bringe nogle af de erfaringer, der er lavet på udlandet, fra udlandet omkring det her i ledelsesforskning er på forskellige vis. De siger grundlæggende, at hvis målsætningen er, at vi skal skabe progression hos vores elever, vores studerende, de skal rykke, at være helt tydelig om, hvor skal vi hen nu? Det er både som organisation, men det er jo også på enkelte elev eller på gruppeelev, vi taler om her. Hvad er det egentlig, vi skal opnå med det her? En af de ting, jeg har prøvet også på Frederiksberg løbende, det er ikke hver gang, men løbende, det er at gå ind og tale om at sige, hvad er det, jeg skal kunne se, høre og mærke, når jeg træder ind i et klasserum hos jer, for at der er tale om kvalitet. Og når man bliver sådan helt konkret og taler med skoleledere om det, eller taler med medarbejdere om det, så bliver det faktisk ret enkelt. Når man er inde i lokalet, hvad skal jeg kunne se herinde, for at der er tale om en god læring, en god læringssituation? Det kan alle godt sige noget om. Hvad skal jeg kunne høre? Jamen altså, jeg skal kunne høre energisk summen, hvis det er det, det er. Men jeg skal ikke høre larm, for eksempel. Hvad skal jeg kunne mærke? Jamen, jeg skal kunne mærke, at der er god energi. Og folk ved godt, hvad god energi er. Det er svært at definere, men man ved godt, der skal simpelthen være en god energi i rummet, for eksempel. Ikke? Så det er ikke helt konkret den der med at sige, vær tydelig om det, at sige, hvad er jeres kvalitetskriterier i situationen? Og bræk det helt ned, og jeg taler faktisk med mine ledere om, hvad skal man kunne se, høre og mærke på jeres skole, i det enkelte klasserum, i det enkelte forløb, og gå ud og tale med jeres lærer om det. Sværere er det ikke. Svar på det. Og så kan de sige, når det ikke er tilfældet, hvad er det så, vi skal arbejde med? Den anden ting, vi har, det er selvfølgelig det med at fokusere på elev outcome og på progression i læring og udvikling, som jeg siger, det er jo det, vi er der for. Og det vil sige, at samtalen kommer også til at handle om, hvordan ved vi, at det er tilfældet. Den lærende samtale handler om at lære at have en praksis, hvor man rent faktisk taler ud fra nogle data, der giver mening. Nogle data, som er sigende om det, man interesserer sig for. Og ja, det kan godt være testresultater og eksamenskarakterer og så videre, men det kan også være vurderinger af et studieprodukt. Det kan også være vurderingen af, om der er den her gode energi i læringsrummet, som er befordrende for. Altså man kan tale om mange forskellige indikatorer, men vi taler om, hvad det er for nogle indikatorer for kvalitet, vi vil have, der skal være der, og hvis ikke de er til stede, hvad kan vi så gøre ved det? Og det er det, jeg forventer, at mine skoleledere også taler med deres vejledere og deres medarbejdere om. Hvad er kvalitet egentlig? Og den er altså ikke ens for alle. Der er jo forskel i, hvordan man tilgår læringssituationen som underviser, og det er helt ok. Men de grundlæggende kvalitetskriterier, vi prøvede for nogle år siden, at simpelthen lave sådan på en række forskellige parametre, og prøve at sige, hvad er det, man skal kunne se, høre og mærke her i vores undervisning, for at der er tale om en inkluderende praksis, for at der er tale om, at der er en udfordrende praksis, for at der er tale om, at man er i trivsel. For eksempel, hvad kan vi egentlig, som vi vil prøve at kigge på? Fordi så vil vi have folk til at observere på det, om det her lykkes. Altså kollegial supervision eller observation, eller man har en ekstern ind og kigge på, hvad ser jeg egentlig af de her ting, hvad hører jeg, hvad mærker jeg? Så lad os få snakken om det.
Nogle enkelte steder har vi prøvet selvfølgelig også med videofilmning af det, så sidde sammen med teamet bagefter. Det tager bare så forfærdelig lang tid, for så skal man spille hele teamet med igen. Det tager lang tid. Men simpelthen sidde og kigge på det og sige, hvad ser og hører mærker vi i det her rum, som rent faktisk er en indikator på kvalitet. Og den her snak om, hvad kvalitet er den helt centrale lærerkvalifikation. Lærerkvalificeringsproces. Det er ikke at sende dem på kursus eller gøre dem fagligt dygtigere ved at efteruddanne. Det er det her, der batter. At man får den faglige refleksion sammen med sine kolleger om, hvad der virker, hvad der er godt, hvor vi skal bevæge os henad. Det rykker på praksis. Det gør det ikke at sætte form på en diplomuddannelse eller på et eller andet modul eller et eller andet. Det rykker ikke på praksis. Der er masser af belæg for at kunne sige, at det gør ingen forskel. Vi har selvfølgelig også en række elementer, som spilles ind i forhold til samarbejde i ledelsesstrækken til det politiske niveau. Og det er jo forskelligt, om man er en politisk organisation eller ej, men vi har prøvet at lave nogle steder, hvor vores institutionsledere rent faktisk møder den politiske ledelse, fordi nogle gange er forvaltningen et forstyrrende mellemled i den der oversættelsesopgave. Nogle gange er det godt, at de hører det fra hestens egen mund, og nogle gange, det er også sådan hos os i hvert fald, at institutionsledere og skoleledere og daginstitutionsledere, de har langt højere legitimitet, end forvaltningsmenneskerne har. Altså hvis en skoleleder siger, at I skal lade være med det her, så virker det. Det gør det ikke på samme måde, hvis jeg siger det. Så det bruger vi jo selvfølgelig også politisk, altså eller strategisk i gruppen. Vi taler om, hvad det er, hvem skal formidle hvad, og vi aftaler, hvad der er for nogle hovedbudskaber, der er vigtige at få bragt op. Og nogle gange så er vi også enige, og nogle gange siger noget andet end det, jeg synes, og så lever jeg også med det. Men vi har selvfølgelig også en række samarbejdsflader af forskellige art. Jeg har været i 10 år i min stilling nu. Det betyder noget. Jeg har også ansat de fleste af dem, der sidder i de her lederstillinger nu. Det betyder også noget, fordi de har ikke oplevet noget andet i en lang periode. Det kan man jo ikke altid regne med, at det er sådan, men man skal virkelig have fokus på, at det er svært, og at det, man kommer med, er en rettidig og passende forstyrrelse, og ikke en irriterende forstyrrelse. Og vi er ikke altid enige om definitionen. Okay. Så havde jeg egentlig sagt noget om, at jeg ville egentlig have sagt noget om, hvilke behov vi egentlig fra de forskellige sider sidder i, men det springer jeg over. Det kan I jo lege med, hvis I har lyst. Og så vil jeg ikke sige, at nu, hvor klokken den er 18 minutter over, så vil jeg bare lige sige, samtale frem og forståelsen, og det er nok, jeg havde som logo eller som slogan engang for mange år siden. Det er fuldstændig rigtigt. Det tager lang tid, og det er hammer irriterende, men det kan betale sig. Og den lærende samtale, ledelsesstrengen, handler mindst lige så meget om, at ledelsen skal lære noget, som det gør, at medarbejderen skal. Der er en grund til, at man har 2 ører og 1 mund. Og det skulle man ikke tro, når jeg har været herinde i dag, for jeg taler jo bare derudaf. Det var det, jeg ville sige. Kan I have en rigtig god dag. Tak.